Halløjsa, her er nørden Morten, og jeg har bygget min egen lille lygtebom her, da jeg synes, at de her lygtebom, man kan købe i butikkerne, de er alt for lange, og er ikke til at håndtere inde i, når det ligger inde i bagagerummet. Så derfor har jeg købt mig nogle sådan nogle LED-lygter her, og har monteret dem på en træramme. Og jeg har så fået lavet elen nu på den. Det tog lidt tid, men det virker i hvert fald nu. Jeg har prøvet lige at se, om jeg kan vise jer, hvordan det virker. Det er et helt almindeligt 7-polet stik, den er sat på. Da min bil det er en ældre bil, og der er kun en 7-polet stik. Men det skulle i hvert fald virke nu. Nu kan man jo selvfølgelig ikke se, at det blinker. Fordi der er ikke noget blinkrelæ. Det er kun mig, der sidder med står med en 12 volts strømkilde. Og vi kan for eksempel prøve den her. Skal jeg se, om jeg kan klare det med en hånd her. Optage, og det her, det er så højre blinklys. Den har vi der. Så har vi højre almindelig lys. Og den lyser så også over i venstre side. Hvorfor den gør det, det er mig en gåde, fordi der er ikke nogen connection over til den venstre side. Så det er mig en meget mærkelig gåde. Men den gør det samme over i venstre side. Så lyser den også sjovt nok over i højre side. Om det er sådan en eller anden sikkerhedsanordning, der er i trailerstikket, hvor den siger, hov, jamen, når jeg lyser i den ene side, så skal jeg også lyse i den anden. Det er meget mærkeligt. Men det virker i hvert fald. Og så har vi stoplyset. Den har vi der. Den lyser lidt kraftigere end det almindelige lys. Og så har vi selvfølgelig blinklys i venstre side. Og så har vi selvfølgelig en, vi ikke bruger til noget som helst. Men det her, det er så den fine lygtebom. Jeg har så lige monteret et par stropper på for lige at, når jeg nu skal montere den fast på selve cyklen, så er det nemmere med nogle stropper. Så de sætter fast inde bag ved nummerpladerammen, så de skulle helst ikke ryge ud. Det var sådan set det. Så håber I kunne lide videoen. Smid en like, hvis I vil se mere af det her nørderi. Undskyld, jeg roder lidt, men sådan er det, når man nørder lidt. Så roder man. Ha' det godt. Hej hej.